Hej Michael. Hej. Hvad skal du lave? Jeg skal ud og springe med faldskærm. Det bliver pisse fedt. Det bliver pisse fedt. Ja. Det er jo min jubilæumsgave. Det er din jubilæumsgave. Det er noget med, at du har nogle dejlige kollegaer inde ved, var det UC? Jeg glæder mig helt vildt til at komme. Ej, hvor fedt. Sådan er det. Fedt. Ja. Jamen, du har fået en instruktion. Det har jeg. Du har fået grej på. Jeg er klar. Du mødte din tandemmaster. Hvordan har maven det? Den har jeg sgu godt, du. Jeg glæder mig. Den har det godt. Helt vildt. Der er kun én ting at gøre. Op med lappen. Vi gør det. Tillykke med dit spring. Vi er nu en fuld baneskærm over hovedet, alt er som det skal være. Det lyder godt. Hvordan var det? Hold kæft, der var knald på. Noget du skal prøve igen? Ja, det kunne jeg godt finde på. Der er der så færdig med. Sådan der, Michael. Det var da fedt. For satan et godt spring. Hold da. Hvordan var det? Det var fedt. Noget du skal prøve igen? Ja, det tror jeg. Hold da. Sådan, du er fri. Okay, tak.